Velkommen til en lille podcast om hjertet. Du har sikkert glædet dig hele dagen, og nu kommer det. Dette er en podcast om hjertet og dysfunktioner. Hjertet er en livsnødvendig muskel i vores krop, som pumper blodet rundt. Selve blodets kredsløb vil vi komme ind på senere. Hjertet er en speciel muskel, da den er autonom. Det vil sige, at vi ikke selv styrer den. Når vi ikke er fysisk aktive, bliver blodet pumpet rundt i kroppen 60-80 gange i minuttet. Ved hvert hjerteslag i hvile bliver der pumpet omkring 70 ml ud i kroppen. Mængden af blod kan stige til ca. 200 mm, når vi er fysisk aktive, det vil sige, hvis vi f.eks. er ude at løbe. Hjertets kredsløb består af hjertet og et indviklet system af blodårer, som transporterer blodet rundt i kroppen. Hjertet er opdelt i 4 kamre, 2 forkamre og 2 hjertekamre. Det betyder selvfølgelig, at der både er et højre forhjertekammer og et venstre forhjertekammer. Blodgennemstrømningen i hjertet er ensrettet ved hjælp af hjerteklapper, som sikrer, at blodet ikke kan løbe tilbage. Det første dunk, som man kan høre i et stetoskop hos lægen, er hjerteklappen, som lukker af. Hjertet pumper blod ud gennem kranspulsårerne, også kaldet arterierne, og videre ud i arteriolerne, der forgrener sig ud i alle kroppens mindste blodårer, kapillærer. Kapillærernes vægge er så tynde, at ilt og næringsstoffer let kan komme igennem dem. Det er her blodet afgiver ilten og næringsstofferne til cellerne og transporterer affaldsstoffer og kuldioxid væk fra cellerne, som også er kendt som diffusion. For at komme tilbage til selve hjertet, kan man se på denne figur, at det iltede blod kommer til højre forkammer, hvorefter det passerer videre til højre hjertekammer, hvor en hjerteklap lukker. Blodet kommer herfra ud til lungerne, afgiver det CO2-mættede blod og får iltet blod tilbage. Det iltede blod kommer nu til venstre forkammer og videre til venstre hjertekammer. Fra venstre hjertekammer kommer blod ud til hele kroppen, og lige inden blodet bliver pumpet ud fra venstre hjertekammer, sidder coronaarterien, som giver blod til selve hjertet. Nu er det slut. Det var rigtig hyggeligt at lave det med jer. Hej, au revoir, au wiedersehen, arrivederci, hola, see you, bye.